Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. The same old thing that keeps me around. Nächster Halt If you wanna come around, Bitte baby, links it's umsteigen. cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. Hvis I prøver at lægge mærke til, hvad der sker op ved døren, det er en af de ting, som der ikke er så godt, hvis man arbejder med mærkning i for eksempel en stue, eller en lejlighed, som der måske er sådan voldsomt stor. Det er, at den kan have tendens til dunk, så gør den lige det der, og det er ikke så fedt. Men så kører den sådan set bare her. Kører cirka med den her gennemsnitsfart. Det er desværre maksimal speed. Jeg har et andet tog, som der kører hurtigere, men det er til reparation i øjeblikket, så det kan jeg heller ikke vise. Men ja, det er fedt. Og husk lige at svare på kortet, som der er lagt op i højre hjørne, hvis det er gerne vil have sådan nogle videoer, hvor et GoPro det er på selve toget. En mand, der står og griller, nogle sten og et meget fint tog, der kommer kørende. Og det her, det er min sugekop, når jeg skal tage nogle billeder, som der er stabilized. Dem kan jeg ikke tage herfra, når jeg vlogger. Så hvis jeg putter mit vandhus på, så vil lyden blive rigtig, rigtig dårlig, og det gider jeg helst ikke have. Hurtigere. You can't wait on other people to be what you've been called to be. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just got to run and look behind you and say, everybody who wants to run, run, but I can't stop running because you're not running with me. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life won't chase it with you. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Jeg tænker lige kort, at jeg vil fortælle, hvordan det er, at de forskellige dele virker, og hvordan det er, at toget det sådan kører, om det kører på elektricitet, om det kører på damp, eller hvad fanden det nu kører på. Jeg har det her herinde, og det er lyskejlen, det er det, der sørger for, at toget det kan lyse. Det kan man også bruge controlleren til, som jeg har liggende derinde. På en knap, og så lyser toget her foran. Det er en meget vigtig egenskab, når den skal køre om natten. Og så kan I se den her. Den skal sidde på skinnen, så det er, at toget det kan glide mere. Og det gør også, man kan sige, at det er en lyddæmper, det er også en støddæmper, der gør så, at toget det sådan kan
klare lidt, ikke? Altså, hvis den ikke er her, så vil toget være meget loud. Altså høj. Og det er helt ikke så godt. Men ja, så det er her, hvor man kobler toget sammen med en vogn. Jeg kan lige vise en kort demonstration. Som vi ser her. Der er to forskellige type koblinger, kan du sige. I kan se her på Milk Slice vognen, så er det er den nye model det her, og det er selvfølgelig den gamle, ikke? Men det gør simpelthen ikke noget. Du kan stadigvæk koble dem sammen. Du kan for eksempel gøre sådan her. Så sidder togene sammen, ikke? Og så når man skal tage dem af, så tager man bare hiver op i den der, og op med den der, og ud. Hvis man hiver dem, så ødelægger man dem, og det er ikke så godt. Det her lokomotiv, vil jeg også lige sige, det koster omkring cirka, hvis jeg nu skal være realistisk, koster cirka 1650 kroner for sådan et lille tog, og det er endda uden damp. Det med damp, det koster meget mere. Der skal du også have kul til, og der skal du have alt muligt, som det damper op her. Det er meget sejt, men det forurener også en lille smule. Men det er rimelig drengerøv, når det gør det. Men i hvert fald, det er sådan, som det her fungerer. Og så selvfølgelig, på controlleren står det kan køre 250. Selvfølgelig kan det ikke det. Toget her kan måske køre i 5 km i timen. Og det er cirka som at gå helt almindeligt. Måske gå lidt langsomt. Men ja. Og så vil jeg også lige vise den her. Det her det er noget, som jeg er rigtig glad for. Det er en dekorationsting, som man bruger, når man laver tog. Den er fra Nocht VM Original. Og den her, den bruger man, når man skal dekorere sin Märchenbahn. En meget vigtig ting. For at gøre det lidt mere sådan realistic og alt muligt. Men ja. Så vil jeg også lige sige, at den her vogn, det er en af de billigste, man overhovedet kan få på markedet i øjeblikket. Det er sådan en Milk Slice vogn, de er ekstremt billige. Man kan købe den i kystbanen.dk, ligger til Bordervej. Den koster cirka 95 kroner den her, så det er meget billigt. Jeg har jo Märklin for alt for mange penge, for jeg har nørdet det siden jeg var 6 år. Men i hvert fald, det her Märklin, det koster måske sammenlagt ja, det koster cirka 15.000 kroner, har jeg cirka for her. Jeg har også et andet lokomotiv. Det er et lokomotiv, som der er lidt mere larmende, fordi det har mistet sin støddæmper. Men jeg kan desværre ikke sætte det på banen nu, fordi at jeg ikke har tilkoblet det med transformatoren, som jeg har derinde. Så hvis I skal se noget, så bliver det her tog. Så jeg tænker lige, at vi vil fyre nogle få shots, og efter dem, så tænker jeg bare, at vi afslutter videoen.